You think you know me. Say I'm as cold-hearted as they come. You think I'm so. Hej med jer. Lige her bag mig, der har vi vores dejlige køkken, Arcadia Kitchen, liggende. Det er lige her midt i Aarhus, Højbjerg, og her laver vi en masse lækker mad, som du også kan komme til. Kom og lad mig vise dig rundt. Vi har et professionelt industrikøkken med blandt andet gaskomfur, industriovn og opvask, og alle de redskaber, du vil kunne bruge. Vi har en masse forskellige madkoncepter, og det er altså mad fra hele verden. Alt fra det danske til det spanske til det amerikanske. Nu er jeg hoppet ind her ved siden af, som er vores lager- og opbevaringsrum. Her har vi blandt andet køleskab, fryser, opbevaring til dine tørvarer og hylder, og alt det er noget, du vil kunne benytte dig af her hos Arcadia Kitchen. Det var vores dejlige køkken, og lyder det som noget for dig, så har du også mulighed for at leje dig ind. Vi udlejer både på ugebasis, månedsbasis og timebasis og meget fleksible angående dine behov. Og er du madinfluencer, cateringvirksomhed eller en restaurant, så tøv ikke med at skrive til os, og vi glæder os til at byde dig velkommen.